I år har vi valgt at sætte fokus på aktiv dødshjælp. Det er et højpolitisk emne, som ofte er til debat i Danmark. Vi har tænkt os at tage ud og undersøge alt, hvad der er med aktiv dødshjælp at gøre, og finde ud af, hvad problematikkerne er ved aktiv dødshjælp. Er I for eller imod aktiv dødshjælp? Altså, jeg er for aktiv dødshjælp. Jeg synes, at det et eller andet sted er lidt mærkeligt, at hvis man lider, så må man ikke afslutte sit liv, hvis det er det, man virkelig ønsker. Altså, jeg er også for, men det er nok mere på grund af nogle personlige ting. Altså, jeg har haft nogle oplevelser med familiemedlemmer, der har haft det skidt, som egentlig har haft det sådan, at de har følt, at de gerne vil forlade jorden. Så på den måde er det nok mere ind under huden, og samtidig vil jeg også sige, at jeg er for, men jeg ved ikke så meget om det endnu, egentlig sådan helt præcist. Og jeg tænker også, der må være nogle grunde til, at det ikke er mere udbredt end det er. At det kun er i Belgien, Holland og det er så også lige blevet Luxembourg. Lige blevet Luxembourg, tror jeg. At det tillader, ikke? Det er jo lidt mystisk, så der må ligge nogle stærke modargumenter. Det må være sådan noget lignende. Men sådan lige umiddelbart, der kan jeg ikke gennemskue, hvad det kunne være, fordi at jeg ser primært gode ting omkring det. Så. Hvor ligger det største problem, hvis man lovliggør aktiv dødshjælp? Jamen det vi skal finde ud af. Altså umiddelbart så var det min første idé, det er det der med lægerne som personer. Fordi vi er alle mennesker, hvem kan bare lige slå et menneske ihjel? Ja. I dag skal vi ud på Hvidovre Hospital, hvor vi skal snakke med Anne-Lene Kjeller på palliativ enhed. Anne-Lene er en sygeplejerske, der tager ud blandt døende patienter og behandler dem og plejer dem. Forskellen, man kan sige, på det, der sker i dag, og så aktiv dødshjælp, det er, at det, der er mulighed for i dag, det er, at man giver morfin for at lindre smerter. Det vil sige, det er intentionen bag. Det er for at lindre smerter. Ved aktiv dødshjælp, der giver man det for at afslutte livet. Det er den helt store forskel. For man kan sige, at i dag, der er nogle smerter, det er meget svært at dække, men for langt de fleste med smerter, der vil man kunne afhjælpe dem med smertestillende. Der er en mulighed for dem, som ikke kan hjælpes med smertestillende, for noget, der hedder palliativ sedering. I dag der har vi været ude på palliativ enhed og snakke med Anne-Lene Kjeller, og det har i hvert fald gjort mig klog om, hvilke konsekvenser der er ved aktiv dødshjælp. Jeg ved ikke, hun nævnte blandt andet noget om palliativ sedering, og det er i hvert fald sådan sat mig i tvivl om mange ting nu. Ja, det har også gjort, at jeg befinder mig sådan lidt i en gråzone, om jeg er for eller imod, fordi at på den ene side kan jeg godt følge hende i mange af de ting, hun sagde. Men ja, det her palliativ sedering, det gør som en anden måde at lave aktiv dødshjælp. Det virker bare som om, de pakker aktiv dødshjælp ind og sådan lidt tager det på afstand, altså fordi lægen giver jo stadig medicinen til, at patienten vil sove ind. Begge behandlinger ender med døden, kan man sige. Ja, det er det. Så ja. På en eller anden måde, så ved jeg ikke helt, hvor meget jeg er for længere. Men alligevel, jeg vil ikke sige, at jeg er imod, fordi jeg ser så ikke, hvis vi kan acceptere det, hvorfor kan vi så ikke acceptere det andet? Jamen, i dag der skal vi ind på et hospice i Måløv, hvor vi skal ind og se til nogle døende patienter. Ja, vi skal se, hvordan de behandler de døende, og hvilke muligheder de egentlig har. Er palliativ sedering, er det noget, I har gjort brug af herinde? Ja, det bruger man cirka 6-7 gange om året. Og det kan man gøre, hvis mennesker er så lidende, og man har prøvet alt, hvad der er prøvet, medicin og samtaler og præsten og det, som kan være. Og nogle gange bliver det ikke nødvendigt. Altså i forhold til sidste år, vi havde 250 mennesker igennem, så er en 6-7 gange, jeg var på et år, meget lidt. Ja. Det man gør, det er jo, at man lægger folk til at sove den dybe søvn. Og så går der nogle dage, op til 10 dage, for nogens vedkommende, før de så dør. Ja. Men man sover så dybt, så man kan ikke tale med sin pårørende. Så det er meget, meget vigtigt, at man, inden man lægger folk til at sove, får sagt farvel og får ordnet det sidste og gør de ting, man skal. Fordi når man først sover dybt, så bliver man ikke vækket igen. Ja. Og det mener du ikke sådan længere så lidt om aktiv dødshjælp? Nej, for aktiv dødshjælp, det er at give dem sprøjten, og så er de aflevet ligesom en hund, som man ikke vil have mere. Ja. Og her er det kroppen, der selv bestemmer, hvor lang tid skal det her vare. Ja.
med den medicin. Jeg sover dybt, men det er mit kredsløb og mit hjerte, og i øvrigt, hvem jeg er, der bestemmer, hvornår vil jeg gerne tage herfra. Så man oplever bare ikke de smerter, man nu... Man oplever ikke den angst og den frygt. Er du for eller imod aktiv dødshjælp? Jeg synes, med de midler, der findes i dag, så er man godt dækket ind til at kunne afhjælpe lidelse. På den anden side, så er jeg jo også imod, at man fritager mennesket sin frie vilje. Nej, jeg har været ude for flere, der siger, nu jeg vil bare gerne dø, og kan du ikke hjælpe mig? Og Ja. jeg synes jo, det er mere interessant at tale om og undersøge, hvad er det så, der at tale med de mennesker, der ønsker aktiv dødshjælp, og tale om, hvad er det for en lidelse, de har, og kunne der være andre måder, man kunne hjælpe dem på, end ved at begå aktiv dødshjælp, altså ved at dø, ikke? For 20 år siden var hospice jo et sted, hvor alle kom ind for at dø. I dag er det et sted, hvor man måske kommer ind for at blive rettet lidt op, eller få det bedre, eller få hjælp til smertebehandling, komme hjem igen lidt. Og måske komme ind til sidst, hvis man gerne vil det. Ja. Og hvis man gerne vil være derhjemme, så kan man jo gøre det. Ja. Og det, der kan være attraktivt ved at være her, det er, at man må ryge og drikke og danse på bordene, hvis man kan, og have sit husdyr med, og kan ligge med sin iPad. Altså, så det kommer ind på, hvad er livskvalitet for mig. De personlige følelser påvirket sådan af det. Nej, det her det er det mest livsbekræftende og dejlige sted at arbejde. Det synes alle, der er. Det er et sted, man vælger til. Det er et sted, hvor man hver dag bliver gjort opmærksom på, hvad det er, man skal holde af, og man skal huske at være glad for. Fordi vi kan alle sammen lægge vores uniform og gå hjem og gå ud i samfundet. Det kan de mennesker, der ikke er her. Nej. Altså et inklusionskriterie i vores afdeling, det er, at man er uhelbredeligt syg af cancer. Og det vil sige, at man kan ikke blive rask. Der er ikke nogen håb om, at man bliver helbredt. På en måde ved de da godt, at de er uhelbredeligt syge og ikke bliver raske. Og på den anden side, så håber de jo, at der sker et mirakel. Og det er jo sådan noget, man har fundet ud af. Man har lavet sådan en ny sorgteori, der handler om pendulering mellem realiteterne, kan man sige. Det at vide, at man snart skal dø. Og så det håbet for noget andet. Så de ved det godt, men håber, at der kan ske et eller andet mirakel. For det er jo ikke til at holde ud at være i en bevidsthed om, at man snart skal afslutte livet. Specielt ikke, hvis man er et ung menneske og små børn. Er du egentlig for eller imod aktiv Jeg er imod dødshjælp? i forhold til den måde, man har set det på nu. Fordi jeg tænker, vi aflever jo mennesker, vi fjerner jo problemet. Jeg synes ikke, det er værdigt, den måde, det foregår på. Jeg synes, det er ikke nødvendigt i forhold til det, vi kan i dag, i forhold til lindring. Nej. Det er så kedeligt, at ikke alle ved alt det, man kan i forhold til at lindre mennesker. Men ligefrem aflive dem og sørge for, at de ikke er her mere, det er jo en rædselsfuld tanke. Altså, de mennesker, der kommer ind her, de har jo sækkevis af medicin med. Hvis de havde ønsket at tage deres liv, kunne de jo bare gøre det. I dag der har vi så været ude på et hospice i Måløv og snakket med Liselotte Andersen. Og hun fortalte os lidt om, hvordan det er at være ude på et hospice. Ja, det har i hvert fald fået mig til at indse, at aktiv dødshjælp, det skal ikke være lovligt i Danmark. Jeg ved det ikke. Jeg vil ikke sige, at jeg ikke synes, det skal være lovligt i Danmark. Men jeg synes bare ikke, det er sådan... Det er ikke sådan, at jeg er imod aktiv dødshjælp, men jeg ser det ikke længere som en nødvendighed. Før, der ville jeg virkelig gerne have aktiv dødshjælp til Danmark. Men nu der har det lidt sådan... Jeg har fundet ud af, hvilke andre muligheder der er. Altså, sådan et hospice der, det er faktisk et meget fint sted. Ja, altså, jeg havde forventet grå, triste vægge. Folk, der bare ligger i en seng, og så får de smidt mad ind på en bakke, og så ligger de bare der og dør. Jamen, jeg synes også, det her med... Det, der har fået mig til at være meget imod, det er, at man kan behandle mod alle smerter. Du kan leve et fuldstændig smertefrit liv op til døden. Ja, indtil du dør. Og hvis den almindelige smertestillende medicin ikke virker, så er det, at man kunne det her palliativ sedering. Så derfor så synes jeg, at man skal... Derfor er jeg i hvert fald ikke imod aktiv dødshjælp. Ja, jeg ved ikke. Jeg er ikke imod det, men jeg vil stadig
Altså, jeg vil ikke have noget imod, at det kommer til Danmark, men jeg kan godt se mange af problemerne i, hvis det kommer til Danmark. Det der med, at der er nogen, der vil føle sig som en byrde. Hvordan skulle loven laves? Altså, hvordan måler du lige? Gå. Og hvordan måler man smerter og følelser? Ja, hvornår vurderer man, at mennesker virkelig ikke har lyst til at leve med? Hvornår er det virkelig den sidste udvej? Det kan man ikke bare lige gøre, så på det punkt kan jeg godt se, at... Ja, altså fordelen er mindre end konsekvenserne. Altså konsekvenserne er større.